bare holdt den i 3 sekunder eller sådan noget. Du kigger på den. Bare giv slip nu. Åh! Nej, det går ud ned i søen, mand. Er du klar? Det var sgu fedt. Nej. Han har åbenbart givet mig en hel masse XP. Ej, nu lag en fucking... Tilbage, mand. Ah, var jo easy. Vi fik alle sammen skud. Og det er helt blødt. Nu snør det sgu også. Fik du? Endnu Jeg har en det her. pose. Sprang den? Jeg springer en hel pose med alt muligt lort i. Ej, hvor fint. Det var noget, jeg drak. Fuck, det gjorde det. Hvem har lagt blitz i? Den var god, den der. Så vender han sig om og kaster det herover. Ja, det er bare ikke helt. Ej. Okay, vi skal lige lave en sindssyg leg. Vi kaster raketter op i luften. Vi løber væk, ser hvem der bliver ramt. Det bliver pissegrineren. Ja. Ja, ja. Jeg var bange for, at... Okay. Er vi klar? Hvis speedtelefon springer, så venter 10 sekunder. Man må først løbe, når den er blevet kastet. Nej. Jo. Jeg kan ikke se en skid. Ja, man må først løbe, når den er blevet kastet. Er I klar? Nej. Er I klar? Nej. Rolig. Kom nu, Lad ja. være det. Du skal ikke skyde, ikke kaste over. Fuck, hvor nederen. Og så vi starter med alt det der smulder der. Og så er den her. Ja, det giver et fucking godt knald.